Velkommen til Fortnite sæson 3. Jeg er spændt. Meget spændt. Så vi går simpelthen bare i gang. Det er bare en lille reaktionsvideo, og så kommer der gameplay i morgen forhåbentlig. Nå, lad os se her. Midas, han er fanget på en tømmerflod. Der kommer en haj. Midas er bange. Du skal svømme meget hurtigt end det. Ja. Nå. Wait. Og det er selvfølgelig bare Brutus. Hvad er det? Wait, det er det er Aquaman eller sådan noget. Ham har jeg, ham der. Han får en lige rest af pølsen, det er det. Ja, yes. Om, ej, det er alle mine skins, de der. Ej, sig lige, de får en masse nye stylist. Det kunne være mega fedt. Ja. Det er mig også, tror jeg. Nej, det ved jeg ikke. Ah, det kan også blive meget. Helikopter, er der stadigvæk, eller hvad? Renegade Raider! Med nogle glødende øjne. Og så er der... Det er nogle nye skins, nogle af dem der. Okay, sådan... Vandby. Ja. Så er ballpasset. Velkommen til, ja. Fortilla. Her you can unlock challenges and buy the battle pass to recruit this unsinkable crew of drifters. Ja, okay. Det skin. Aquaman. He said yes. So I said, can you wear a shirt? He said, no. Jules, master engineer with her incredible creation. Og det kører stadig det der shadow noget der. Fortilla to meet everyone in our crew. Plus, check out the Builder Brawler. With the battle pass, you can design your own. By the end of the season, it'll be uniquely yours. Throughout your adventure, what? There'll be new areas to explore. Okay, so man kan lave sin egen Victorian-brille eller hvad? New surprises. Og man kan køre i biler. So, what? Battle pass and unlock your team of drifters. Start designing your custom brawler, earn 1500 V-bucks and more. So what are you waiting for, mate? Chuck-chucks er tilbage, eller hvad? Og agency er blevet lavet. Okay. Så Aquaman, han er vel secret skin den her gang så. Inger, vi tager den gode gamle, fordi det er så nemt at skaffe. Okay. Og det er larmet. Okay. Okay, hvad får man her? Man får Ocean. Ja, og hun har nogle styles, som man ikke kan se nu, men ja. Og Fate. Ja, okay. Vi køber hende, jeg tænker. Og så klemmer vi ham der. Ja. Kan man se styles? Kan man gå sådan her? Hvordan er det, det fungerer? Nej. Jo, så, okay, så bliver, og så får hun en hjelm. Okay, what? Og en hjelm på, simpelthen. Okay. Udenbart lidt kedelig. Okay, fanden. Hvad er ham her? Han er legendary. Han må blive fancy. Eller hvad? Det kan man ikke se. Nej, okay. Nå, så er der en emote. Ja. Hvad er det der? Det er... Contrail. Ja. Det er boxer. Nå, okay. Så det er ikke Richard Umbrella. Det er sådan en... Det er bare en paraply, man kan designe. Okay, fair nok. Beach Bomber, Backbling, et rap. Animated. Ja, det er egentlig meget, det er vel meget, meget fint, tænker jeg. Ja, noget musik. I like it. Og så er der en af de der tegnede, loading screen, den kan man bare godt lide. Og det med dem er det, med det, jeg med. Hvad er det for noget? Equipped in two. Nå, okay, så kan okay, fedt. Man kan selv vælge, om det skal være en... Okay, det er fedt. I like it. Nå, okay, videre her. Så er der et ikon. Ja, det er vi lige med. B-box, dejligt. Hvad er det der? Okay, det var sådan en, der måske ikke med. En glider. Ja, den er vel fin nok.
Nej, det er der på. Topper. Nå, no, okay. Din upgrade til umbrellaen der, ja. Loading screen, noget rap. Vi springer bare. Den er også animated. Vi springer bare alt det der over. Det kan vi lige meget. Jonesy. Scuba Jonesy. Ja. Kan man se hans styles? Okay. Så bliver han sgu en dykker. Og den sidste. Det er bare en anden farve. Okay, hvorfor kan man ikke se ham der den anden style? Det forstår jeg ikke. Nå. Så er der en... Er det for real, fordi jeg har det der på, at... Så den kan jeg ikke høre, fordi... Okay, fedt. Så er der deep dive backbling. Ja. Der er den mellem den, jeg har. Ja. Waterfall. Ja, og noget mere... Glider. Ja, det er vel det glider, som glider er. Så. Og så igen, så du ser, dem kan man vælge. Ja, okay. Ej, det synes jeg, der er en fed måde, for så kan man selv vælge, hvad man bedst kan lide. Det synes jeg, der er... Det er godt tænkt. I like it. Nå, hvad er der så med her? En free... Ja, okay. Så er der noget upgrade til den der igen. Ja. Og i den... Nå, den kan man ikke vælge imellem. Nej, okay. Hvad er det der? Er det... det er en glider. Okay. Færdig. Jules. Reactive. Og hun får nogle styles. Ja. Okay, det skifter. Okay, det skifter lidt mere retning, end jeg regner med. Okay, fair nok. Bling. Okay, det er simpelthen sådan en lille ule. Ja, okay. Her igen, der kan man selv vælge. Ja, okay, fedt. Den er så virkelig grim, men det er så lige meget. Så er der, hvad er det her? Nå, det er den flyve direkte ud fra. Okay. Så den passer med det backbling der, og så flyve ud fra backblinget, hvis det er, man har den på. Ja. Nu er der så et rap, jeg gik over. I er alle sammen animated, det kan jeg godt lide. Okay, så er det... Er det en style til ham? Der er ham, der man lige får en mask på. Er det ikke lidt kedeligt? Musik? Banger. Very nice. Ja. Traversen, ja, okay. En upgrade mere, ja. Banner ikon. Det er simpelthen outfit her. Det har jeg ikke regnet med, da jeg så den. Og så har man, så kommer Shadow sikkert bagefter. Ja, ja, ja. Okay, what? Den har en anden build-in emote også. Okay. Glider, ja. Og backbling. Den er meget sød. Så er der okay, den er så ikke animated, den der. Photon. Spiller man lige et klaver. Jeg troede lige først, det skulle til, at The Root, den skulle til at spille, men så er der nok også der copyright på, så det er nok meget fint, der gjorde det. Okay, ja, nice. Og der kan man sikkert igen vælge, ja. Yeah. Det er virkelig en genial tilføjelse. Skal vi lige se, hvordan den ser ud, med, når den er bare i en hånd. Ja. Voldsomt. Ej, ja. Det koncept kan jeg virkelig, virkelig godt lide. Det synes jeg er mega godt tænkt. Det er også animated. Ja. Det er en gratis glider. Okay, han bliver sådan noget... Når Fate, han bliver sådan noget der, okay. Minimoon. Og Siona. Er hun sådan en space adventure, eller hvad? Ligner hun for sådan en... Ja, dykker space, et eller andet den stil. Okay, og så skal... Nå, det er farver, og så får hun så hjelmen på igen, eller hvad? Ja, okay. Og sidste farve, det er... Blå. Ja, okay. Så er der her igen, der kan man sikkert vælge yes. Surprise. Og den har lige nogle farver også her. Og den ser ned. Ja. Okay, fair nok.
mærkelig sang. Men den er jo... Okay, den er faktisk, fin. Den kan jeg faktisk godt lide. Den kan jeg godt lide. Med nogle flere der. Hvad er det her? Nå, okay, det er... Billy Bounce Music. Yes, hvad er det her? Nå, så kan man ride på en komet, som en glider. Ja, okay. Sidste side. Hvad står der her? Eller hvad er det her? Der er igen, man kan vælge her. Okay, den ser meget fin ud, den der. I like it. Nå, et animated rap. Ja. Og... When you have a bad day... Take a... Ja, okay. Is... Ja. Noget trail color upgrade, okay. Har den en glider. Blade Raven. Ja. Et backbling. Eternal Shield. Den kan jeg faktisk meget godt lide, den her. Okay, okay, den er fed. Okay, det er et kvindeligt Black Knight, eller Night Skin. Okay, ja, kvindeligt Black Knight. Og så får man flere farver, jo højere man sådan kommer op. Okay, det er faktisk meget fedt. Lidt høj pande eventuelt, men ellers så... ja, og så, får man den sidste style til lidt skinnet der også. Som Nina, ja, han er vel... Ja, han er vel fin nok. Okay. Fedt battle pass. Er der andet her, man kan kigge? Hvad er det her? Punch card. Det er det der medalje. Nej, what? Okay, så får man nogle X og XP ved at klare nogle forskellige ting her. Som, det kan man ikke se nu. Det er nogle challenges, der kommer. Ja. Style challenges. Ja, okay. Så får man nogle missioner, så man kan få Aquaman. Med eller uden trøje. Ja, og lige sige, man får... Okay, det er måske lidt stor pickaxe, men det kunne da være fedt alligevel. Og så er der en... Ja, godt. Og så får man... Okay, det er en... Nej, for ham... Hvornår får man skinnet? Fordi en mission, det er, at man... Man skal gøre det, mens man har ham der på. Har jeg ham nu? Det har jeg da vel ikke. Nå, det finder man nok ud af. Battle pass der. Style challenges. Style challenges. Nå, det er altid style challenges, eller hvad? Ja, okay. Map challenges. Se, mappet er lavet lidt om her. Der er noget by og noget hernede, så for Rick. Shark er væk. Ja. Alt er sådan lidt oversvømmet. Så der er lidt mere vand, men der er stadig masser af land. Så det virker meget fedt. Og Grotto er nok også væk. Ja, er Grotto væk? Det kan faktisk godt være, det stadig er der. Det kan længe jagtbåder skulle kunne være ovenpå vandet egentlig. Use a whirlpool at... Og det er Aquaman challenges. One king of the bee. Ja, det finder man jo nok ud af. Det, ja. Jamen, han kan man noget med ham. Nej. Build a brill. Okay, det står for det der med Maya, så kan man se her. Okay. Så kan man simpelthen bare... Den skal jo 100% sikkert have en and på. Okay, der er jo mange muligheder. Den der. Den er sød. Lidt stor, men okay. Bottom cap, når det er den der lille... ja. Det kan vel ikke være lige meget, kan det ikke? Lille effekt. Åh, jeg kan vælge, hvad farve det skal være. Okay, den er gul lige for nu. Og så hvad det her, det er farverne til de forskellige. Så anden skal være gul. Ja, den skal være gul. Ah. Så kører den sådan noget den stil der. Den er da sød, synes jeg. Lidt måske, jeg ved det ikke helt. Ja. Den skal nok lige gennemtænkes lidt, men der er jo lang tid til. Det er bare det. Der er fodbold sådan en victory umbrella, som er lidt sejere. Nå, hvad er der andet? Aquaman har man ikke fået endnu. Jeg tror, vi kører ind den anden der lige for nu. Tim Shop, er der noget nyt herinde? Nej, det er der ikke. Men, hvis I skal købe Battle Pass, kodekønne, det vil jeg sætte stor pris på. Hashtag reklame, hashtag ad, hashtag alt muligt. Det skal man sige nu, så det gør vi lige. Er der andet? Det tror jeg ikke, der er. Der er en masse challenges. Der er kommet en ny vault. Og der er kommet en masse nye navn. Okay.
Rickety Rick. Og så Rick er rykket. Og så... Okay, spændende. Det gælder mig bare at komme i gang. Men det får I først at se i morgen. Det er det bare en lille reaktionsvideo, som jeg tænkte, den vil jeg lige lave. Det plejer jeg at gøre. Lige se min reaktion på det hele. Jeg er hyped. Jeg er så klar til at komme i gang. Så det gælder mig om, at nu skal folk bare komme på, så vi kan spille. Ja. Ja. Men så kunne lide den her video. Og meget gerne smide et like og abonner på kanalen, hvis I spiller kæmpe hype på den nye song. For det er jeg i hvert fald. Men ja. Kan I have det rigtig, rigtig godt. Hej hej.